Du tager den røde over den blå og snurrer rundt om, og så strammer du bare ind, og så laver du et enkelt knop. Du starter med at lave en lykke. Du starter med at lave en lykke, og så tager du den blå, putter den under snoren her, og putter den så ned igennem lykken og strammer. Og sådan laver man et 8-talsknop. Du tager den blå over den røde, og så snurrer du den rundt 2 gange. Sådan her. Og så strammer du bare ind. Sådan. Og så laver du et stopknop.